Hej, småsak. Ja, kan du gøre det, du gjorde lige før? Ja. Kan du gøre det? Ja, kan du komme herover? Hå? Kan du komme herover? Kom. Du er meget dygtig. Du er meget dygtig. Kom. Ja. Ja. Du er så dygtig, skatter. Ja, du er så dygtig. Ja. Du er så dygtig. Ja. Det er svært. Men du er altså også kun 4 måneder. Ja, du er kun 4 måneder. Du behøver slet ikke at kunne møde dig sådan frem. Nej.